Hej. Vi her i kommissionen har diskuteret et forslag om at få lige agurker frem for skæve agurker. Og det vil vi så snakke med ministerrådet om nu. Yes. I ministerrådet der diskuterer vi og gennemarbejde den her lov, som de prøver at få vedtaget derovre i. Så sætter vi den videre. Når vi så får lovforslaget i Europaparlamentet, så kan vi enten vælge at sende den videre til komiteen, tilbage igen til komiteen, eller vi kan vælge at sende den tilbage til ministerrådet, hvor de så skal stemme om den igen. Så diskuterer vi videre og finder en løsning, og så sender vi den tilbage til parlamentet igen. Hvor vi så bliver enige om, at det er et godt forslag, og sender tilbage til komiteen. Derefter, når forslaget er blevet godkendt, er det dermed blevet til en lov. Stille og roligt om Augusta, kom. Nej, bolden. Og derved er den tilbage til ministerrådet. Ministerrådet, Europaparlamentet og kommissionen kan også blive påvirket af andre instanser. Jeg er for eksempel en privat virksomhed, og jeg kan ligesom gå ind og sige, at hvis loven ikke lige passer os, så siger vi, så rykker vi da bare vores produktion til for eksempel Kina, så vi rører ud af EU. Og jeg er mediet, og vi kan påvirke det hele ved at sprede rygter i nyhederne.